Vi er altid sammen. Der er intet, der kan skille os ad. Jeg kan godt se, at han var sådan lidt mærket, men vi er stadig sammen med vores venner. 10 kroner på, at jeg rammer den der. En 10'er? Ja. Fair nok. Skal vi så ikke sige en 10'er per spil? En 10'er for hver gang du rammer. Jo, det kan vi jo. Det kan jeg godt. Hvad viste det her? Ej. Vi mødte hinanden i børnehaven. Og jeg kom fra en anden børnehave inden for byen af, og så kom ud på landet her. Og han var den første, der tog imod mig, og han tog imod mig med åbne arme. Han var så kærlig. Og jeg ved ikke rigtig, hvad jeg kunne have gjort uden ham dengang. Hvor lang tid siden nu? Ja, det er det sgu. Ja, du ser lidt ramt ud, synes jeg. Ja, jeg tror det må være allergi. Der er jo hold i luften og sådan noget. Det er jo forår. Drejne og jeg, vi savner dig sgu. Ja, jeg savner også jer. Men så er det jo heldigt, at de kommer forbi i dag. Jeg tænker, vi skal faktisk nå at lave noget mad, inden de kommer. Nå, men hvis de kommer i aften, kan jeg så ikke låne noget andet? Ja, det er Selvfølgelig kan du det. Du går bare derhen derind, du ved, hvor det ligger. Ja. Under madlavningen, der opførte han sig sådan lidt underligt. Som om han skjulte noget. Og han havde sagt, at han ville fortælle os noget. Men han ville ikke sige det til mig, han ville først sige det, da de andre kom over senere til maden. Og jeg vidste ikke rigtig, hvad det var. Men jeg kunne godt mærke på ham, at han havde været mærkelig på det seneste. Ja. Til middag hos drengene. Hvad så? Gør du se det? Jeg hedder så gerne bare. Det er sgu lidt lang tid siden, vi har lavet noget sammen. Det er også nok lidt min skyld. Jeg har ikke rigtig været så aktiv, kan man sige. Det er sgu sådan lidt fordi, jeg skulle blive syg, drenge. Altså, ikke særlig godt. Lægerne er ikke så positivt over for det. Men det er ikke noget, I skal gå til. Jeg vidste ikke rigtig, hvad jeg skulle gøre. Det er også noget, jeg prøver at lade være. Jeg var helt ude af den, og de andre, de var kede af det, men slet ikke som mig. Jeg kunne slet ikke tænke der. Og da han fortalte os, at han nok ikke ville komme i skole længere og sådan noget, så tænkte jeg, hvad fanden sker der? Altså, det er hele min hverdag, der er brudt sammen nu. Og jeg vidste ikke, hvad jeg skulle gøre. Altså, hvordan går det derinde? Det er røvkedeligt derinde, der er ikke så meget der. Okay. Vi mangler der også sådan herhjemme. både i skolen og sådan efterskolen. Det er sådan, der er en del af taburetten, der mangler sådan noget, ikke? Okay. Er du okay? Okay. Hold. Ja, er du? Hey. Hold ud. Ro. Og nu er jeg siddet her lige siden.